Måske kender I det godt, det der med at befinde sig i et selskab, hvor man ikke rigtig kan bidrage med noget, og hvor det, der bliver debatteret, heller ikke rigtig interesserer en. Jeg synes, det er tilfældet i rigtig mange sammenhænge, hvor man ellers prøver at imødekomme mennesker. Men jeg tager ofte mig selv i ved familiemiddag eller store fødselsdage ikke rigtigt at lytte efter. Det kan være, når kusine Fie, der har været på julemærke hjem, fortæller om, hvordan det har været, eller når onkel Jørgen fortæller om hans sukkersyge, eller når min moster fortæller om, hvordan det er at arbejde på daycare, hvilket ikke har nogen interesse. Men alligevel kan det nogle gange betale sig at lytte efter, fordi indimellem så finder man et emne, som rent faktisk interesserer en, og hvor man endda, hvis man er heldig, også kan blive lidt klogere på sig selv. Min far har altid sagt, at der er aldrig nogen, der er blevet klogere af det, de selv har sagt.